så... Anna? Ja, nå... nok mere. Leger den med os? Det kan jeg. Nå, er den nede med mig? Jeg tror, den er den rens bunden. Ja. Ich kohotten hunden. Yeah.
Ja. Det er for lige. Ja. Og den er helt derovre. I gangen og sådan. Den sjov. Der er den. Tid på. Se. Den vil nok med. Den rører ved dig, så se, den kigger op til dig. Ja. Nå. Rigtig legesyg. Ja, den er helt derovre nu.